I Danmark er jeg født, der har jeg hjemme. Der har jeg rod, derfra min verden går. Du danske sprog, du er min moders stemme. Så sødt velsignet du mit hjerte når. Vi vil forbedre folkeskolerne med mere fokus på fagligheden og den enkelte elevs niveau. Vi skal efterlade vores børn i et samfund, der miljømæssigt er lige så godt, som vi fik det overladt. Ved at vi fjerner topskatten, sikrer vi, at flere store virksomheder bliver i Danmark. Hvorfor stemme på de konservative? Det må nok være, fordi jeg synes, det er mest retfærdigt. Jeg synes, de holder, hvad de lover. Jeg er helt enig med dem, at topskatten den skal afskaffes, og ingen skal betale mere end 50% i skat. Jeg ser ikke nogen mening i, at dem, der har taget en lang uddannelse og er flittige, skal straffes, og de dårlige skal belønnes. Altså for eksempel, jeg er et advokatfirma og betaler topskat. Jeg har arbejdet mig op på bunden til det her. Ved at stemme på de konservative er jeg sikker på, at jeg får, hvad jeg fortjener. Jeg er også helt enig med, at efterlønnen skal afskaffes. Danmark giver for mange ydelser, som de ikke behøver. Altså som vi ikke behøver. Heller give disse penge til f.eks. skolerne. Lærerne kunne f.eks. godt bruge en bedre uddannelse. Nej til bompenge. Nej til topskat. Nej til efterløn. Ja til bedre folkeskoler. Ja til lavere kriminel lavalder. Ja til bedre miljø. Ja til SU og pension. Ja til tryghed og ansvar. Ja til konservative. Ved krisen vil konservative sikre holdbar vækst, stoppe gældsætningen og styre den offentlige økonomi stramt. En stemme på konservativ er en stemme på økonomisk ansvarlighed. Er du ansvarlig?